Det er vigtigt, at man kommer hurtigt ud af sengen efter en operation, fordi man har fundet ud af, at hvis man kommer op og bevæger sig, så kommer der hurtigere gang i maven. Man kan hurtigere spise og drikke, man nedsætter risikoen for at få blodpropper, så man kan sige, at det her med at komme op og bevæge sig, det er af kæmpe betydning i forhold til at komme hurtigst muligt igennem sit forløb med færrest komplikationer. Det viser al forskning, og det er simpelthen det, af principperne i dag.